Hej. Halløj. Velkommen tilbage til alle jer hekse, troldmænd og mokler. Jeg hedder Lotte. Og jeg hedder Rik. Vi er tilsammen Potters 2 Broomsticks. Hvordan? Først så var du der, og så var du der ikke. Men jeg har da været her hele tiden. Ja, men du var der jo ikke lige før. Nå, nej, men det er jo fordi, jeg kom til at låne den her. Har du lånt den af Hermione? Ja. Hendes time turner? Tidsfornøjen, ja. Ej, nå. Det er jo fordi, jeg havde en mekanikaftale. Ja. Så skulle vi jo også det her, så blev jeg nødt til ligesom at... Og jeg kunne ikke være 2 steder på en gang. Nej. Okay, jamen så... Det var derfor, jeg lige lånte den her. Ja, men så kan vi da sige velkommen til. Jeg var lidt forvirret, fordi jeg troede, jeg skulle lave det her alene i dag. Det skal du ikke gøre. Det skal jeg heldigvis ikke. Nej. Velkommen til jer alle sammen. Og når vi snakker om det her med tidsvaner og dit og dat, så er det jo fordi, vi skal en tur i Year 3 fra The Wizarding World. En af deres kasser. Og... Kan I huske det? Det er så hyggeligt at tænke på. It's gonna be a bumpy ride. Og den lille bus. Og den lille bus, The Night Bus. Og vi har fået den her. Og prøv lige at se der. Det er jo fordi, at det er jo selvfølgelig Sirius Black også, der er med i der er noget, måske er der noget om Azkaban. Der kan være hvad som helst jo. Det er jo sådan en spændende kasse med Year 3. Der sker faktisk rigtig mange ting. Og fantastisk. Jamen, lad os endelig få den åbne, den her kasse, så vi kan se, hvad der er, der foregår. Skal vi gøre det? Ja. Der er papir dengang her. Men se nu, det er, den er spækket igen. Vil du have lov at... Ja. Sætter den lige her. Ja, god idé. Hvad siger du så? Er det mig, der skal starte? Ja, det er dig, der starter. Det synes jeg. Altså, der kan se noget hvidt. Sådan noget mærkeligt hvidt. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad det er det? Den ser meget spændende ud, fordi den var i hvidt. Det føles som en glas af en art. Hold da magle, den er fin. En lille kande. Ja. Med noget... Der er nogle forskellige inskriptioner på, og det er Borgen & Burkes, der er B&B på. Gud ja. Det er åbenbart Borgen & Burkes ting. Det er jo det, vi faktisk snakker om i dag. Der er vi skulle... forskellige svampe og sådan nogle gryder og det der... Fedt. Ja, den er meget fed. Så mangler bare The Hand of Glory. Det kunne være fantastisk at få den. Fedt. Ja. Lad os håbe. Ja. Man ved det jo ikke. Og alt, hvad vi ikke ved i dag, det undersøger vi selvfølgelig The Cheat Sheet. Det skal vi ikke være et sekund i tvivl om. Det gør vi. Nu skal de åbne den. Det aner ikke, hvad det er. Nej. Det ser meget spændende ud. Det kunne godt være en nøgle af en eller anden art. Skal vi se. De plejer jo gerne at putte dem ned i sådan nogle rigtige kasser med en dør udenpå. Ja, lige præcis. Men hvem ved? Nogle gange så er det lidt svært at åbne. Godt, vi har lang negle herovre. Oj. Spændende. Vi har masser af tid. Bare roligt. Ja. I kan altid kommentere, like og dele, mens vi fumler. Ja! Ej, hvor er det sejt. Hold da op. Stakkels Buckbeak. Man troede jo, hun skulle... man troede, Buckbeak skulle dø. Ja. Men det kom jo ikke til at ske. Nej, heldigvis så havde de jo tidsvennerne allerede der. Ja, fordi at, som Dumbledore sagde, 2 gange burde være nok på hjulet. Mm-hmm. Præcis. Ej, hvor hyggeligt. Nå, hvad kan du så finde på? Skulle man tage en kasse? Skulle man tage en pose? Det er ikke sådan en kæmpe pose. Ja, men den er meget spændende. Ja. Jeg tror, jeg starter med den er 2. Oj. Jeg synes jo, at når vi når i film nummer 3, så er det jo sådan lidt spændende, det der foregår. Altså. Hold da op. Fin velkomstskilt. Prøv lige at se en gang. Welcome. Ej, hvor er den fin, den her. Helt vildt. Meget, meget fint. Ja. Godt nok fint, det velkomstskilt. Ja. Og så er det noget metal, så den er også ret tung. Igen, de er jo ikke pivet med at lave gode ting i Wizarding Tongue. Det er det, der gør det lækker. Virkelig flot. Ja, virkelig flot. Med et vildsvin på. Lille svin. Lille svin. Hogshead. Det er det. Måske. Det er det nok. Måske. Nå, men så tager jeg også en kasse. En sort kasse. Det er sjovt, at det er sådan lidt sort tema i dag, ikke? Ja, den er godt nok sort for nu. Også lidt brun. Ja, lidt brun. Men man kan mærke den dunkle stemning, ikke? Ja. Og ej, hvor er det sejt. Vi har ønsket os det her så ufatteligt længe. Fedt!
Ej, hvor er det. Men altså. Ej, hvor sjovt. Men. Altså, de har lavet den en gang før. Den er altså også virkelig, virkelig flot lavet. Men okay. Ej, hvor er det det har jeg ikke lige regnet med. Ej, altså. Med rygsøjle, det er jo en lysestage. Det er jo lys, jo. Det er jo lys. Jeg ved, hvad det er. Det er jo et lille lys, jo. Ej, hvor fedt. Ej, hvor er det fedt. Det var en sjov tanke. Ja. Fedt. Ej, hvor... Ej, så napper jeg den her. Ja. Er det lysestage med? Er det potion? Den klukker. Ups. Det bliver spændende at se, hvad de har fundet. Og husk lige at undervejs, må I meget gerne kommentere. Kan I vide, hvad det er? Og en potion. Den er blå. Hvad står der så? Noget med Wolfsbane. Wolfsbane, det er jo nok noget at gøre med Remus, tænker jeg, Lupin. Det må det næsten være. Af en eller anden art er det her noget. Altså det er et eller andet. Det finder vi selvfølgelig ud af i Chi-Chi. Den skal ligesom kan chancere. Jamen det kan den nemlig. Ja, den kan nemlig chancere, hvis I kan se det. Ej, hvor er det fedt. Ej, hvor er det fedt. Fint. Ej, hvor er det. De er jo virkelig, virkelig gode til at lave det, men jeg synes, I skal lægge mærke til detaljerne engang. Ja. Lige se engang, hvad de har gjort. Og de er så dygtige. Ja. Altså det ligner noget med noget ulvehyl. Det ikke er sådan noget fuldmåne. Wolfsbane, det finder vi ud af ved Det må vi Chi-Chi se. bagefter. Det skal vi nok vise Den er i jer. hvert fald rigtig I dag tror jeg, at der ligger en nøgle dernede. Den tror jeg, du skal have lov til at have æren af i dag. Fordi det plejer altid at være mig, der stjæler nøgler. Men så tænker jeg lige, at jeg tager en kasse her. Ikke fordi det skal ikke være de samme hver gang. Ja. Det skal det ikke. Nej. Så sidder du også og håber på, at det er den, der kommer nu. I The Hell of Glory? Ja. Hvad er det? Men jeg elsker alt med det. Jeg elsker alt med det. Ej, hvor er det sjovt. Hvor er det godt. Der var ikke nogen hånd. Men det her, det er også bare guld værd. Men lige før, den er lige så fed, som hvis det havde været hånd. Altså, Ej, hvor er det sjovt tænkt. men altså, jeg er pjattet med det. Altså, Fedt. men... Hun var også bare dum, jo. Virkelig. Hun er virkelig sjovt. Jeg synes, det er fedt at få smilt på læben igen. Det havde vi ikke regnet med. Tak, okay, Winston. jeg napper den. Ja. De er slysel. Den ligger vist lidt løs ned i. Kan jeg vide, om Bokken and Burks? Det er det vist. Det er i hvert fald en kedel, der er på. Jeg lægger den lige ned i, så I kan se den, mens den ligger ordentligt her. Ja. Så er jeg lige ved at være der. Så kan vi se den. L og C Room 11. Så jeg tror, der er noget værelsesudlejning her. Det kan være den der kettle, hvad den hedder. Nu kan jeg ikke huske det. Den utætte kedel? Ja. Måske er det. Det ser vi der i Chi-Chi. Altså, de er virkelig tunge nøgler, så der er ikke noget at sige til, at den ikke vil ligge ordentligt fast ned i. Så, men det er fedt. Det er fedt, at de også laver det så detaljeret. Ja, lige præcis. Jeg elsker alt ved det. Vi skal nok undersøge, hvad det er på den her nøgle her. Kunne man forestille sig, at det der fine velkomstskilt, vi lige har fået, at den sidder på døren ind til det rum der? Det tror jeg. Det kunne være fedt. Og der er en... ej, hvor sjovt. Ej, det er også fint. Vi kan jo alle sammen godt huske den her fra The Night Bus. Og nu, jeg kan finde ud af det her. I skal nok vise jer det. De åbner simpelthen de her poser her med lynlås. Den skal I bare se her. Det er så fint. En mønt? En lille mønt til The Night Bus. Så har man nok adgangs... Kunne det være betaling til det er nok bag betaling. Ja, og den er lige sådan bagpå. The Night Bus. Og jeg synes jo godt, man kan lægge mærke til detaljen om den her pose her. Den er lilla. Er lilla ligesom huset. Selvfølgelig. Det synes jeg er ret sjovt. Ja, det er godt tænkt. Ja, og den er faktisk også ret fin i forhold til sådan almindelige firkantede poser, ja, lige præcis. som vi plejer at have. Ikke? Den er ret hyggelig. Det var The Night Bus. Og så er der en kasse mere, hvis du ved det. Ja, men jeg tror, jeg napper den her først. Ja. Fordi det ligner nemlig en pin. Og altså sådan set bagfra, så ligner det lidt en edderkop. Men er det det? Det ved I. Det er det. Den skal det er det jo. Jeg kan se på kameraet. Ej, prøv at se, hvad den har på! Den er en rulleskøjter på. Det er jo fordi, at Ron Weasley, han er ikke så god til edderkopper. Nej, hvor er det sjovt. Nej, den bokker, han laver, der kan han den edderkop rulleskøjter på. Den er del med fin. Og jeg synes faktisk, I har lavet nogle rigtig sjove ting i år. Det må man sige. Og en lille reference er til jer, der spiller Hogwarts Legacy. Hvis I ikke kan lide, når der er edderkopper, så kan jeg altid give dem rulleskøjter på i spillet. Det kan man faktisk, og det er også en fed ting, synes jeg. Det er ret sjovt. Kan jeg tage kassen? Tag kassen, eller også den lille sølv der. Det bestemmer du. Ja, den er tung.
Er det Hand of Glory? Nej, det er Så er det den i hvert ikke. fald meget lille. Altså, det skulle jo nærmest fylde hele kassen, hvis Det er var et Hand of lys Glory. af en eller anden art. Det er et lys af en eller anden art. Og det er Duftlys. The Godfather, står der så. Jeg ved, The Godfather. Der Sådan er også en ulv på, kan jeg Ja, se. jeg kan se. En ulv. Ulf Pilegaard. Nej, det er det ikke. Det er ikke Ulf Pilegaard. Vi skal lige huske at snippe. Den dufter sjovt. Lidt sæbeagtig. Jeg er lidt sabagtig. De laver sådan nogle duftlys, dem har vi faktisk mange efterhånden. Ja. Den er ved at være tom. Jo, nu Ja. er den fine. Men det er smykker, de begynder at lave også. Jeg Ret er hyggeligt. begyndt at få sådan nogle vedhæng. Ja. Jeg tænker, at på et eller andet tidspunkt, så er det måske sådan noget armbåndsagtigt. Nå, Nå, Patronus. det er jo Harrys Patronus. Ja, den er så fin. Ja, den er da hyggelig. Og alle troede jo, at det var hans far, der reddede ham. Ja, Det var det slet ikke, for det var ham selv. det var det. Efter Hermione havde hjulpet med den her time turner. Ja, lige Og præcis. Men det vidste Harry ikke på det tidspunkt der jo. ej, hvor er det sjovt. Jeg tror, det her det er en... Nu skal de åbne den. De skal nok få lov at se. Men jeg har stærkt på fornemmelsen, at det her det faktisk er noget musik. Okay. Gud, har de lavet en LP? Ej, hvor sjovt. Eller en EP. The Marauders, det er jo dem, der har lavet det der map, røverkortet. Og der er der side 1, der hedder Managers of Mischiefs. Og skal de åbne. Så sandligt, om det ikke det er en lille singleblad. Ej, hvor er det skægt. Og til jer, der ikke ved, hvad det er. Det er en lang forklaring, men det her det er jo sådan, man sætter på en pladespiller. Og det sjove er, vi har en pladespiller. Ja, vi har nemlig. Ej, hvor er det sjovt. Det var faktisk ikke så længe siden, vi købte den. Nej, Så det er ret hyggeligt, at vi lige har fået sådan en der med. Det er jeg meget spændt på at høre den. det har jeg. Seriøst, jeg har aldrig nogensinde troet, jeg skulle have musik. Nej, jeg er da også helt Wizarding. overrasket Altså, over, de ikke det er har da... fundet på det. Det er ret hyggeligt. Der Jeg også håber, der kommer mere. Måske noget fra Sisters, Slim Sisters. Salem Sisters. Ja, det er det, de hedder, ja. Ja. Nå ja, men jeg kan ikke huske det hele. cirka der omkring. Ja, Nå, men dem vil jeg i hvert fald gerne høre noget musik fra. ja, det vil jeg faktisk også godt. Og så er der jo... Der er en Dementor. Spiller en stor rolle i den her film, jo. Next Word in Shadow. Ja, lige præcis. Det går også ud af Det er meget Sirius fedt Black. billede. Ja, det er meget fedt billede. Det er det faktisk. Meget detaljeret, det der, og så det der åbne mund, ikke? Ja, præcis. Så er det det der Beast-katalog. Der har vi de her Wolfsbane Potion. Der står her... Skal ikke bare så læse, Jeg tror bare, det er ingrediensliste, ikke? Ja, det er den, hvad der er i. Det, man bruger en cauldron og en potion bottle, ting og sager. Og så kan man Står der bruge... noget hernede, Ja, måske? ja, og så Nå, det står er der... bare, hvordan man gør. Ja. Og så står der her, at man kan bruge den, man kan bruge den til studie blandt andet. Det her, det er jo en mængde af potions, vi har af forskellige art og til beasts og sådan noget. Virkelig fået mange af de der Ja, sider det har vi nemlig. Nå, var det den sidste der også? Det er The Cheat Sheet. Ja, Ja, det var kassen. det var kassen. Spændende. For første gang i lang tid, synes jeg da, at de har formået at virkelig overraske sig der. Det må man sige. Det har været ret fedt. Ja. Det er selvfølgelig, man kan sige, lys. Det er sådan et rygsøjle-lys. Jeg kan nå den. Den er lige her. Det er et lys. Det er som et strinlys, det her. Rygsøjle-lys. Så selvfølgelig er det faktisk, det. Men altså, det er hele den her, der er et lys. Ja, det er ikke bare noget af det. Kun det indeni. nej, lige præcis. Lyset, det hedder The Godfather Candle, og der står her, at det noter er bergamotte og noget muskus. Det er det. Okay. Så bliver vi så kloge. Ja. Overraskende. Så er ikke noget, at man skal bruge det til noget Nej, bestemt, det eller? gør der faktisk ikke. Okay. Og så, Det er også meget rart at have. og så er der den her. The Wolfsbane Potion. This potion is used to help those suffering from lycanthropy. Altså det er dem, som er lycans, eller ligesom Remus Lupin, han er jo den her lycan, som bliver forvandlet til en muldvarp, eller en varulv, og det vil sige, at man kan bruge det her som en slags form for modgift. Så det er det, den er til for. Meget snart ting, for det er lidt upraktisk. Ja, man skal rende rundt der og spille langhår om natten der med lange tænder og lange negle. Så det er sådan lidt det. Og så var der vel den her kop, vi skal lige finde den også. No, nøglen, the in-room key.
Det er bare et sted, hvor man overnatter den her nøgle her, så den hedder bare the in-room key. Den er ikke nogen speciel... det har den ikke. Nej, men jeg tror, det er sådan et, man kunne forestille sig. Ja, altså når der står room 11, ja, lige præcis. Tænker man, at det må være der, hvor man kan lege sig lige ind, præcis. hvis man har brug for et sted at sove. Og så er der Bramble and Briar Potion Measuring Cup. Det er en, man laver potions af, man kan måle op med, så der er måleenhed i den til at lave potions af. Selvfølgelig. Ja. Okay. Så der var der streg ind i den, så ja. Husk lige og kommenter. Jeg kan godt se, når man sådan kigger ja, så er der nogle mål nu. Ja. Nå, hvad synes du egentlig var det sjoveste i dag? Og det fedeste indspark fra Wizarding Trunk? Ej, der er 2 ting, som jeg er virkelig højt... Altså, jeg kan også godt lide det at rykke så lys der. Jeg kan også godt lide potion, jeg kan også godt lide det der lille vedhæng og nøglen og sådan noget. Men der er 2 ting. Ja. Det ene, det er vores kære ballondame. Ja. Ja, det vil jeg også sige. Det er nok prikken over i'et i dag. Ja. Og så den her. Ja, med rulleskøjter? Ja. Jeg elsker det. Jeg vil sige, og så vil jeg så også sige, den her også. Men de 2 andre ting, ja tak. Men de her, ja, jeg synes, det er genialt, fordi vi har snakket om det her så længe. Vi kunne godt tænke sådan lys. Nu har vi endelig fået det. Det er fantastisk. Ja, det var dejligt. Hvad synes I om det? Hvad synes I var det sjoveste af alt det her? Kom gerne med nede i vores kommentarspor, eller over vores chat. Det må også gerne gøre, her mens vi sidder og snakker. Det er velkommen til. Bring it on. Bring it on, som vi plejer at sige. Yep. Og med det har vi et hængeparti fra vores sidste video. Så vi gør sådan her. Boom. Så er der gevinster. Vi havde en konkurrence sidste gang, vi lavede video, hvor vi stillede det enkelte spørgsmål for jer, som er Potterheads. Hvad hedder de 2 drenge, Weasley-brødrene, som også senere får deres egen butik med spøg og skæmt? Ja, kunne det være, at det måske var Fred og George? Ja, det kunne det sagtens være. Og det er Fred og George. Og tak fordi til jer, der har sendt mail til os. Der er kommet rigtig mange besvarelser. Faktisk var der 5, der har deltaget dengang her. Og vent lidt. Jo, der er 5, der har deltaget. 5, der har deltaget dengang. Og derfor trækker vi nu lod om alle de 5, som er med i vores konkurrence. Der har lagt en seddel op i her. Og hvis jeg trækker, så læser du. Er du klar? Okay, jeg trækker. Det er ikke noget med at kigge. Jeg skal ikke kigge. Den her. Hvor er den henne? Den er her. Det. Susanne, Kaja, tillykke med alle de her dejlige gevinster. Altså Susanne, Kaja, du har vundet hele den her bunke af dejlige lækre gevinster. Du får selvfølgelig en ugle, hvor det hele bliver tiltændt i, og får hjem og hygge dig med det. Yep. Så har vi bare tilbage og sige et par vigtige ting. Vi starter tilbage gennem en ny kasse. Det er vi nemlig. Den er på vej. På tegnebrættet. Ja, den handler lidt om at være stolt af sit hus. Man tilhører på Hogwarts. Ja, måske. Måske. Eller måske er det bare Hogwarts, man er stolt af. I det hele taget. Kunne det være måske bare et tilfældigt hus? Ja. Og ved du hvad? Så vil jeg bare... Nej, vi ved det ikke. Men vi vil gerne sige, have en fantastisk, magisk dag. Pas godt på selv. Vi ses derude. Hej hej. Hvis du er ny her, så velkommen til. Er du en genganger, er du også meget velkommen. Har du gode idéer, er du meget velkommen til at skrive en mail til os, eller kommentere ned i en af vores mange videoer. Hvis du har lyst til at like os, må du gerne gøre det. Du kan også subscribe vores kanal, altså abonnere på os. Og så er du sikker på, at du får besked hver eneste gang, at vi har nyt i vores kanal. Og med det er det tid til at slukke lyset. Hvem slukker lyset? Kom tilbage!